Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med BALS, Brugsforeningen for Als og Sundeved. Velkommen til ekstraordinært byrådsmøde. Og skulle det være en enkelt at have set, så godt nytår. Jeg beklager, at vi var nødt til at indkalde til det her. Ikke så meget, at vi skulle have møde, men at det ligger midt oven i håndbukken. Vi springer sang af, og I kan sætte og nynne nationalmelodi eller sådan et eller andet imens. Vi har afbudet fra Aske Rømer Andersen, som har lovet sig syg, og Johanna Maria Precht er indkaldt. Og Inger Johansen, venstre, har også meldt sig syg, så Mads Hagen er indkaldt. Kan I godkende det? Kan I godkende den omfattende dagsorden? Det er godkendt. Så giver vi til punkt 2, som er hele årsagen til, at vi er her. Det er spørgsmålet om et tillæg til vores planstrategi. Og det her uløset er jo sådan set, at man er åbnet op for nogle til nogle udviklinger i kystnærhedszonen. Og det har vi så arbejdet med. Det handler selvfølgelig om sommerhus, men det handler også om et par andre udviklingsprojekter, som vi lægger op til at indarbejde i det her planstrategitillæg. Og hvis vi får det godkendt, så kan vi ansøge om det her, de her ekstra udlæg. Økonomiudvalget har behandlet det sag her for en halvanden times tid siden, og indstille og følge forvaltningens indstilling, men dog med den tilføjelse, at vi ønsker at fastholde sommerhusområdet ved Randbjerg. Og det er det område, hvor det egentlig var angivet, jamen det kan vi måske ikke så nemt få udlagt, fordi det er i regionens plan udlagt til råstofindvinding. Konklusionen er fra økonomiudvalget, at vi nu fastholder det, og så skal vores forvaltning gå i dialog med regionen om, hvornår kan man eventuelt få udnyttet de råstofressourcer, og så derefter gør det til et sommerhusområde. Det er den eneste ændring, der er forslaget, så jeg skal høre, om I kan godkende, følge indstillingen og godkende tillægget. Ja, man fornemmer, at håndboldkamp, den presser sig over. Det er godkendt. Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med BALS, Brugsforeningen for Als og Sundeved.